Han stikker jo af herhen af, og jeg løber efter ham med det her bat og siger, stop, stop, stop for satan, mand. Hvad skal du? Kom her, tilbage. Hvor er din makker? Kom her, sagde jeg. Kom nu her, sagde jeg. Stop for satan. Kom her, stop. Stop, hvor er din makker hen? Kom tilbage. Stop. Og han vil jo ikke stoppe. Han stopper ingen steder her. Så jeg løber efter ham hele vejen herned. Og slår ud efter ham med battet for at få ham til at stoppe. Men han stopper ikke. Og jeg bliver ved og løber efter ham hele vejen her rundt. Stop, siger jeg til ham. Jeg er ringet til politiet. Og vi fortsætter så over gaden her. Så fanger han og siger, så stopper du bare, mand. Så stopper du bare, siger jeg til ham. Nu er det kraftedeme nu er det nok. Jeg løber efter dem. Jeg vil have dem med tilbage. Hvis ikke de vil med tilbage, hvad skal jeg så gøre? Hvornår fanden skal jeg stoppe?